Den har jeg læst, men tænk på lige at læse den igen. Ikke du ved det. Jeg har faktisk, tror jeg har lavet en video om den her. Tror jeg læser den igen. Så der er på enkelte motornap, som jeg har åbnet op. Så i USA er der på store dab, General Electric, Pratt & Whitney, Williams. Der er også det der Honeywell faktisk. Honeywell Aerospace laver faktisk også motors. Så det er også en stor nu popper der lander op. De laver turbinemotor. De laver også til de der Abrams, så er der også sådan en turbinemotor. De der Abrams tanks. Som jeg gider ikke, og jeg har rigeligt åben. Så de laver også turbofan motorer, de her. Også kæmpe, det er sådan en kæmpe motormand, så det er også lidt mærkeligt, at jeg springer over. Men altså, det er jo heller ikke meningen med det her video, jeg skal lave sådan en komplet. Altså, de laver meget andet end en flymotor, så derfor har jeg ikke valgt. De laver flymotor. Men der er ikke noget liste med deres motor der. Turbine. De laver instrumenter til fly. Og rum. De laver motor til kampvogn, sådan main battle ting. Den der Abrams M1. Og fly. Så det er sådan det, altså jeg er ved at læse om fly. Og de laver simpelthen motor til de der Golf, men det er gamle nogle. De er oppe i G nummer 700 og 800 nu. Så det er sådan nogle gamle, oldgamle nogle. Nej, det er gammel helt tilbage fra 90'erne eller sådan. Den der Bombardier 3, der er fra 2004, den er. Den er 20 år gammel model. Så de flyver rundt stadigvæk. Der er ikke nogen, der du ophugger ikke sådan en. Man kører ikke sådan en på lossepladsen, så længe den kan flyve. Og den der Gulfstream G280 så også sådan en gammel, 20 år gammel. Den er så ikke. Den er så fra 2009. Som de så åbenbart, de laver stadigvæk. Så de laver nogle, der er meget større. Så det ved jeg ikke, om vi også skulle have den med os. Om vi skal have de der. Nå, der er så mange andre, jeg ikke har åbnet. Der er også andre, det er så amerikanske. Det der har jeg heller ikke åbnet, så. Så jeg tror, jeg vil lukke den ned, fordi jeg gider ikke sidde og skrive den ned. Ja, så er der et andet firma, der hedder Engine Alliance. Den har jeg heller ikke. Det er sådan et med General Electric og Pratt & Whitney har jeg heller ikke. Den har jeg ikke. De laver også en stor jetmotor der. Så kan du se, der er næsten ikke noget tekst på, så den har jeg lukket ned. Men der er masser af tekst på her, så den kunne jeg godt tage med. Så jeg gider ikke rejse mig op nu. Så der er Rolls-Royce, altså engelsk. Rolls-Royce, der laver kendte motor til alt muligt. Så kommer sådan er det der franske Safran, som Safran er de har så lavet det der firma, der hedder CFM.
sammen med General Electric, de laver de der CFN-motorer. Og så er der også Rusland, dem har jeg så heller ikke gået med, gider jeg så ikke gået med nu. Rusland laver også turbofan-motor. Det gør Japan, Kina også og en mulig ting og sådan, så det er jo så ikke meningen af det video. Vi er jo ved at kigge på turbofan-motorer til passagerfly. Så det er jo så ikke meningen at lave sådan en oversigt over verdens produktion af turbo, men det er det her lidt nu. Så de laver forskellige jetmotorer. Rusland laver selvfølgelig masser af forskellige jetmotorer, også militær. De laver også nogle store nogle. Så lad os lige lukke den ned. De laver de tubels nogle russiske passagerfly. Ilusjin hedder de, og sådan noget. Jeg kan læse så meget. Det er sådan nogle russiske fragtfly og passagerfly. Tupolev og Yak og Ilusjin og sådan nogle mærkelige navn. Det er også et russisk firma, der laver de der turbofan-motor og snescooter. De laver forskellige motorer der. Og gasturbiner og alt muligt laver de. Og Ukraine har også to. De laver også motor. Klimov laver også sådan en russisk by, og så er der også andre sikkert, der ikke er med på. Det er kun de store der. Så der Ukraine er der to firmaer, der laver turbofan-motor. Men det er sådan nogle russiske fragtfly, så de laver også sådan turbofan-motor. Nede i at... Og nu er min computer crashet. Jeg er altså ikke færdig nu. Den låser fryser helt, så man kan ikke gøre noget. Så om jeg er ikke færdig nu, så starter op igen, fordi jeg blev ikke færdig med det her. Så vil du åbne døren. Men det er prøve at forklare mit liv og sådan her vanskelig dag. Sådan en åndssvag ting, der sker hele tiden. Så er der også kogende varm. Må lige åbne nu også. Også plæneklipper, der ligger og ræser rundt. Den arme også ræser rundt. Så lad det være dag. Så er der plæneklipper, der ligger og ræser rundt. Det er også ved at grave, så det graver også fjernvarmrør ned. Så det gør de så ikke lige nu, men når plæneklipperen stopper, så begynder de sikkert at grave. Sådan er mit liv hver dag sådan her. Bum, de starter op igen. Alle andre dage, der starter den altså ikke op igen. Det er derfor, jeg laver de lister. Fordi der er altså ikke altid... Man kan få lov at gendanne. Nu se, hvor mange jeg har nu. Jeg har over 100 papir. Se, hvor mange der er der. Og så ligger der også nogle under her. De fortsætter altså ned under her også. Nu se, larmer så meget. Jeg kan ikke engang høre, hvad jeg selv siger. Så lad os lige få en tår cola, mens det starter op her. Så der er lidt svært for mig at lave video, fordi mit liv er blevet så mærkeligt. Så det bliver bare sådan noget mærkeligt video. Så.
hvis jeg filmer ned i gulvet, fordi jeg filmer ikke gårdmænd, der kører rundt og slår græs. Kører foran i vinduet. Selvfølgelig er jeg lov til at slå græs, men altså lige mens jeg skal lave en anden video eller snak, de gør det. Så. Så skal vi have gendannet os, ellers må vi opgive op. Der er jo også video i dag. Eller må vente til senere i aften, så de går hjem fra arbejde alle de der. Nej, nu tager jeg og lukker dem. Larmer for meget, nu sidder jeg lukket, og lige nu så gør det her. Jeg kan ikke lave video, mens jeg ligger og larmer. Jeg må lige lukke igen, fordi det er irriterende så snart, når du denne klipper rundt. Skal lige ud med mit glas. Skal ikke stå der. Jeg var sulten, jeg har ikke spist noget i dag. Jeg skal også lens. Så er det nødt til at gå ud af lens. Jeg kan ikke holde mig der. Så, tilbage.
Det var med til at stresse mig ekstra, at min computer lukker ned sådan der. Så jeg er lige nødt til at skrive den der Honeywell på. Det er lige det, jeg sidder og brugt. Så jeg måtte lige få den på min liste også. Nu. Jeg kan huske, hvad side den er på. Den er der tilbage. Så lige 10. 11, 12. 13, den er side 14, må lige sætte den på der. Nu. Som 255.2. Og der er så lange navne, det er sådan nogle lange titler på navne, så der er ikke plads til at skrive. Honeywell. Of the Honeywell. Aerospace. Technology. Nogle gange siger det Honeywell Aerospace Technologies International Corporation. Så det bliver sådan nogle lange, lange titler, de laver der. Honeywell Aerospace Technologies. Og så kan de altså fortsætte, så kan de også fortsætte med International Corporation, og så lave sådan nogle kæmpe lange navne. Nu skal jeg lige få det på, fordi jeg lige brugt 2 timer på at ofre det. Skal den ned igen. Nu mangler side 15, 16, 17. Jeg ved ikke, hvor de er. Det finder vi ud af. Side 1, 10, 9, 8, 7, 6. Hvor er de andre? De lægger derop. 15. Hvor de lægger der 15? Nej, det er noget andet. Det er noget om solsystem. De ligger hernede. Ej, de ligger der med 1920. De ligger jo så der. De ligger så 15, 16, 17, 18, 1920. Så det der, jeg gider altså ikke gå mere nu, fordi det går totalt rod i mit system. Så der er så nogle ting, som jeg også skal den også lige skrives på her. Også. Sådan der, og så om 10 minutter låser min computer igen, og så siger vi altså, så er videoen altså færdig. Så stopper vi altså. Så beklager, videoen er sådan her, men sådan er mit dagligdag er sådan her. Nu sådan noget mærkeligt kaotisk og mærkeligt noget.
Nej, det er den liste. Så der er de der i USA. Der er det der General Aviation. Pratt & Whitney. Og Williams. Og Honeywell, dem har jeg åbent. Jeg har så ikke åbent den der Engine Alliance. Så i England er der så set kun Rolls-Royce. Der er også nogle små nogen, der laver sådan nogle hobbyjetmotorer til fjernstyrede fly, som også koster en formue. Man kan få sådan nogle fjernstyrede RC Jetjab. Det koster så bare 100-200.000 og sådan noget. I Frankrig er der Safran. Og så Rusland har vi, der er tre Rusland. Så noget vi kommer til at springe Indien over. Indien laver også, lad os lige lukke den anden, fordi det er den der Ukraine. Lad os lige kigge på den der. Indien laver også Gasturbine Research, et tablet, på sin åndssvage navn de laver. Så kunne de kalde det India Gas Turbine Research Establishment International Corporation. Så vi laver sådan en titel der på en halv meter lang. Så det er mega irriterende, de kalder det. Fordi det er irriterende, så skriver ned. Så Indien laver også jetmotor. Det er sådan en indisk turbofan motor. Faktisk er lang tekst af muligt at sidde og lande af. Så kan jeg godt skue af den her også, men der er lige den værd, der er en masse tekst på. Det er sjældent, at der er noget tekst på. Lad os lige prøve at gøre den, jeg gider ikke sidde og skrive nu. Så de laver sådan en jetmotor. Og så de bruger til jægerfly, og så er der bare der Ukraine. Men en der, den der Ivishenko, der den jeg har åben her. De laver jetmotor til de der russiske transport. Nej, nu er det et andet firma. Der er to Ukraine, der hedder Motor Six. Som er Gute. Nej, de laver til sådan nogle Antonov, Tupolev, det er sådan nogle russiske passager, transportfly, og Yakuli har noget med Yakulev, og Antonov, og Yak, og Yakulev, og Tupolev, Ilushin, og alt muligt. Så de laver motor til sådan nogle der i Ukraine, en by, man ikke kan udtale, Zaporizhia. Zaporizhia, det har jeg hørt i medien. Der er jo krig i Ukraine, de laver sådan nogle turbofan-motorer der. Og vi gør det lige nu også. De laver sådan nogle der også. Og 2003, så de laver sådan nogle jetmotorer også, Ukraine, det er så til civile fly. Se, der er næsten ikke noget tekst, så den er også ikke så sjov at læse sådan en. Men det er også, altså hvad skal man skrive, men altså nogen er der meget tekst, men det er også fordi måske det er en af de der ingeniører, for at de har været inde forbi her. Nogle fra det her firma, de har været hen og skrive en masse. Nogle der er med til, kender noget til den motor der, de går ind og skriver en masse om den. Så det var det her ukrainske firma her. Så der et andet, den der Motorsish. Ukrainsk firma også. Som også laver jetmotor.
helikopter også. Altså, Ukraine er jo et kæmpe land også, men de er jo krig, de er jo krig nu. Så deres fabrikker der er jo stor risiko for at blive bombet. Altså, russerne har jo sikkert mål. De ved godt, hvor deres fabrikker ligger og sådan. Altså, sådan et, de er jo stor risiko for at blive bombet, når man ikke de har sådan noget missilforsvar på sådan nogle vigtige ting, sådan nogle fabrikker, deres våbenfabrikker, de har nok sådan noget ekstra missilforsvar. Så er der de der internationale alliancer, som CFM, som jeg har åben. Der er også de der Honda, den har jeg så ikke åben. Og den lavede motor til den der Honda Jet. Så når jeg læste om den der Honda Jet, så den der gider jeg ikke læse, du sikker på, så skulle læse den, der er ikke noget tekst på. De laver sådan en, og der sidder på den der Honda, jeg læste i går. Jeg lavede en video på dansk i går om den der Honda Jet. Jeg sidder faktisk på deres, den der Honda Jet. Jeg lavede en video i går om det her fly. Efter jeg mistede den her, det var så oprindeligt en fra Japan. Jeg har været på Twitter over 12 år, så jeg har set den på et foto på Twitter mange gange over 10 år siden. Altså. Så oprindeligt er den. Der står også Origin Japan. Kommer oprindeligt fra Japan, men bliver fremstillet i USA. Så den har sådan en, de der motor på. De har sådan en jet, den sidder så på sådan nogle holder på vingen, den sidder ikke på flykroppen. Den sidder der på vingen på en eller anden måde der. Hvilken ikke skulle være særlig godt, du kan se, det er to, der er sådan noget, der grund til, at man putter, men det er gjort for at spare plads i kabinen. Ikke kabinen, men kabinen. Nej, de kunne godt bare sætte den på, så kunne du slet sætte de der på vingen, så kunne du sætte dem ud på siden af kroppen. Altså, det mellemrum, der sidder der, kan du bare sætte den der. Men det er værd, det er ikke stærkt nok til at holde det. Nej, det kunne du sætte dem på siden, som man gør normalt. Så de har sådan nogle motorer, der sidder på vingen på den måde der. Sådan en mini business jet, 4-6 mennesker der, men der er jo mere plads i sådan et to-motors propelfly. Nogle af de der små to-motors propelfly har jo ikke nogen kabine som det her, man kan gå lidt rundt i og toilet og sådan. Så de har den motor på. Den der, de har også en anden en, det der Williams. De har en nyere model, større X-Lelong. Så kommer det bror, den der fra Williams. Så det ved jeg ikke, om jeg skulle læse som den motor. Så det kan da godt være, at vi lige skruer den også, fordi det er jo så på nævnt, der er andre, der laver, skulle sidde den der indiske motor, den der